Så får vi ikke så mange tog. Faxi. Ready. Who is not ready? Elle. Jeg mangler stadigvæk 6 af hendes opgraderinger. Nå, okay, der var en lås på, men jeg kunne stadigvæk vælge den. Det er sådan, det virkede. Okay, jeg fandt ud af, at den der opgradering, det skal man ikke. Resten er fint indtil videre. Yes. Yay, den bane. Min favorit. Det er ikke min favorit, jeg hader den. Det kan godt være, jeg klamrer så godt, fordi at jeg ikke kan se så godt. Hej! Hej med dig. Sådan der. Masser af hop. Åh, okay, du starter med... Ja. Yes, du starter med din movement speed, det behøver jeg ikke lige i starten. Jeg vil hellere have nogle... Hvorfor kan jeg ikke charge? A new shipment of droids is about to arrive. Du har da to charges. Nej, men jeg mener, jeg kan ikke bruge min skill. Jeg kan seriøst ikke bruge min skill, selvom jeg har købt den. Øjeblik, what? Hvad er det for en af dem? Det er den der, ja, det er den der, hvor man sådan flyver ind i fjenderne. Hvad hedder den? Jeg kan ikke huske det! Er det Pounce? Den der ikke er Swipe! Okay, så er det Pounce. Pounce, okay. Advising re-evaluation of strategic. Jeg kan godt bruge den. Du kan også bruge den. Vi tager reven på dem. Hahaha. Se, nu kan jeg ikke charge igen. Eller, nu vil pounce igen. Jeg skal nok lige flygte. Ja. Det skal jeg også. Hvorfor er der nogle gange, hvor jeg ikke kan pounce? Det er egentlig en god taktik, man får sin charges i lige igen, hvis man bare pouncer fra shoppen. Bare rolig, jeg distraherede ham, så du kunne flygte. Jeg kan godt lide hendes design. Ja, jeg kan også rigtig godt lide hendes design. Så. Det er min taktik. Yeah. Wait, what? Nej, jeg prøver lige at se, om jeg kan få det til at virke. Jeg gjorde det før. Kom. Sådan der. Man skal bare gøre det sådan fra starten af shoppen. Så tror jeg ikke, det lige er fremad og hurtigere, hvis man skal være så langt tilbage, før de virker. Det var fordi, jeg ikke kunne bruge mit swipe. Det distraherede mig i det.
Jeg tror, der er et eller andet glitch ved at være samme Nord. Eller i hvert fald være to Foxys. Fordi jeg har det godt nok med ikke rigtig at kunne bruge mine skills. Sådan der, der brugte jeg swipe. Vi har ikke rigtig pushet ordentligt. In the spider bird collector patch. Der var det igen. Men jeg ikke kan bruge swipe. Det er irriterende, fordi det får min taktik til fuldstændig at blive ødelagt. Hun har godt nok meget liv hende her, Foxy. Det vil jeg ikke sige, men okay. Min er lidt liv. Ja, ja, okay. Jeg kom til at tænke omvendt. Det vil jeg hellere sige. Jeg kom til at tænke omvendt. Ah, nej, nej, ah, nej! Oh, fuck, man! De var besat af at få mig ind i det der turret. Først så lånes der med hans tyr, det fik jeg så dodget. Men så kom Leons tunge. Det var ikke min skyld, det der. Vi har ikke nogen kills, det har de så ikke, så... Der er ikke noget fresh blood endnu. Nej. Ah, dang it. Sådan der, nu kan jeg skyde dem. Nu kan jeg også skyde dem. Jeg tror, der er lidt glitches med chargene, når man spiller det her. Jeg tror, det er et eller andet med Foxy og chargene. Fordi jeg kan også skyde, selvom jeg ikke har købt den opgradering. Den er tormatet for mig. Så længe du ikke bruger skill, så skyder jeg bare med det hele tiden. Okay, så vil jeg lige prøve at se, om jeg bruger en skill. Du får jeg ikke charges af at skyde nu. Du kan stadigvæk skyde. What? What? Og jeg får ikke charges af at skyde på dem nu. Det tror jeg ikke. Det er den ikke viser alle dine charges. Har du brugt skills? Jeg kan ikke bruge skills, fordi jeg ikke har nogen charges. Nå, okay, så røg min. Nå. Skyde tid igen. Det tror jeg lige, Runemo skal fikse, når man spiller players same not. Det er derfor, det er en beta. Ja, ja. Stadigvæk, det skal stadigvæk reportes, så de kan fikse det. Hvis det ikke allerede er reportet. Så, nu er jeg hurtig. Deploying super droid.
been killed. Hey, first blood. Og det er jo på vores hold, da. Men det var en bot, det jo. Du sidder stille. Jeg var så tæt på. Jeg var så tæt. Hvad? Hvad? Der var en, der var droids foran mig. Hvad skød turde mig? Jeg var langt væk fra det, og droidsen lige var... Jeg ved jeg ikke. Det er sikkert beta igen, måske. Nej, det her, det er ikke, det er ikke Foxys skyld, det der. Det har ikke noget med, at jeg skulle Foxy at gøre. Jeg ved det ikke lige. Nå, men nogle gange kan jeg ikke sætte nye ting ind og godt ødelægge noget andet. Ja, yeah. Jeg kan nu ikke se, hvordan du bliver relateret, men okay. Nej! Lonestar! Nej! Hvorfor er de altid i jungle, når jeg virkelig skal bruge, at jeg, når jeg virkelig skal jungle? At der ikke er nogen, der forstyrrer mig. One of your coworkers is underperforming. Dø! Ah, okay. Jeg lavede ellers lige en grønt chip igen! Wait, what? Jeg brugte en swipe uden charges. Jeg kan bruge swipe uden charges, what? Jeg tror, det er fordi, at jeg kommer an på, hvor mange charges du har. Så længe du ikke bruger... Så længe du har fuld charges, så... Du bare kan jeg bare det hele. Skills. Nej, okay. Men, men ikke... men ikke pounds. No. No! Hvis jeg bare ramte med det der swipe, så ville jeg have lige kamp. Men jeg overvurderede mig. No! Carmen, please! Undskyld, at jeg er virkelig dårlig, når der er lys lige i mine øjne, og alt det her fucking glitches forvirrer mig. Nogle gange, så vil jeg gerne bruge en skill. Det må jeg ikke, fordi du ikke lige har nogen charges. Det er så Lone Star. Fuck dig. Fuck mig? Vi fangede ham sammen. Jeg bare drøde ham ind, til han kom.
for new job applications. Det skulle være mig, der lige gjorde skadet ham helt meget. Så kommer du lidt her, poke. Lige meget. Altså for fanden. Jeg er blevet killstealet rigtig mange gange i går aftes, jeg er sgu ligeglad. Stille som hold, her. Mig og Froggy G stunnede lige hinanden. Jeg er ham. Nå, okay. Jeg var her mest med charges, men nu er det selvfølgelig lidt svært, når at jeg har min blaster i stedet for. Okay, tak fordi du ignorerede mig, Froggy. Nope. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg synes, vi skiftes lidt om at pushe. No pushing. I would, but I'm so low at health. Det er super hurtigt. Jeg elsker Ninetales Badge, er du ved mig? Det er vores ven. Det så jeg ikke. Se, det er den taktik, jeg taler om, men det er lidt svært, når jeg nogle gange ikke lader mig bruge mine skills. Åh, der er en masse hernede. Det er dejligt, men... Fuck! No! Just opened up for new job applications. I just did the universe a favor! Jeg gør lige voldsomt at gentog sig selv her. Ah, hvorfor lod du mig ikke bruge min pounds? Jeg ville have dræbt dig, hvis jeg ikke kunne bruge min pounds. Wow, deres turret er virkelig lavt nu. Det skal de virkelig have fikset, før at de udgiver hende. Det kan selvfølgelig godt være, at den allerede er blevet... ...ghostet. Nå, men i fremtiden lad os lade være... Vi skal nok lade være med lige at spille Foxy samtidig i fremtiden, indtil det fikser. Ha!
Requesting medical personnel to report to the respawning bay, please. Zork Industries cannot be held responsible for repeated loss of life. 5, 4, 3. No, it's not that. An enemy has been killed. Hvad er du? Ja. Det skal være med at skubbe. Og ikke tyr. Ja, jeg er væk fra. Fuck. Jeg nåede ikke at komme væk. Det er ikke godt. Zork Industries cannot be held responsible for repeated loss of life. 5, 4, 3, 2, 1. We've now reached our cruising altitude of flight level 330. I'll go ahead and turn off the seatbelt sign. Aha! I never miss. Selvfølgelig sådan noget lige præcis ikke at dræbe. Fuck Scout Rangers, unite! Ah, it's a crazy boost vibe. Ha. Yes! Nice! Godt gjort. Teamwork! Jeg tror jeg havde mistet ham, men jeg kunne godt betyde, hvad resten. Jeg kunne bare lige se, hov, vent, jeg fik ramt en, hejs! Det er sådan lidt... Hov, jeg fik ramt en. Hej, Leon! Ah. Foxy er faktisk ret god til at jage fjender ned. På grund af, at hun er så hurtig og... Sådan. Nu er hun ligesom en scout. Tror jeg, det er det minde, hun skulle være sådan en scout. Ja, hun er sådan lidt en supporter af en art også. Med hendes crowd control. Jeg har fået lidt tornado. Yeah, teamwork! Kom med hen, små bassere. Jeg tror ikke, de gider blive kaldt små basser. Jamen det kan de blive nødt til. Fordi jeg går ind i basen og angriber. Så det kommer de alligevel, så de er jo små basser, når de kommer, når jeg kalder. Må jeg i gang med at blive en gulderudskage? Skal lige se. Åh, hun er også...
nu er hun egentlig den eneste, der kan skyde et range-angreb, uden at blive sat ned i fart, når hun skyder. Ja, det kræver jo også full charges, før man kan bruge ranged attacks. Hvad? Det kræver jo også lige full charges. Ja, så der er selvfølgelig mening i sådan noget. Og selvfølgelig, hvis hun skyder bag sig, så mister hun stadigvæk fart. Au. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig skal jeg bruge tornado lige efter splash dash, hvor jeg ikke kunne undvige det. Eightbyte sleeping is now online. Jeg tror ikke, han er sleeping længere. Oh dear. Den recharger en charges, bare man er i spawnzonen. Nå, okay. Det giver også mening, fordi at det gør jo, at man lige får sin charges igen, når man teleporterer sig. Jeg kan egentlig godt lide den der lille vogue, den tiger, når man får fuld charge. Ja. Yeah. Jeg får ikke til at se den ret tit, fordi jeg blev hele tiden tvunget til et angreb, hvor jeg ikke kan få charges. Foxy Rangers var til igen. Ja, flip. Nu er jeg også fanget i... Fanden skal I? I har ikke noget at gøre her. Udover at destruere et turret, men fy, det må I ikke. Hvorfor brugte I det? Nå. Det var ikke med vilje, seriøst. Du kan stadigvæk skyde. Ja. Men nu har jeg ikke mine charges. Yeah! Push! Hvad da? Stå hjem! Det gør jeg også! Ah, det er ikke længere. Ja, okay. Jeg dør. Hvor jeg blev slået. Jeg overlevede faktisk! Det der Aqua Drop Jump, det gør også hjælp virkelig meget. Ja. Jeg kan godt lide, at vi kaldte det Triple Jump i stream. 3, 2, 1. Our cruising altitude of flight level 330. I'll go ahead and turn off the seatbelt sign. Gnæs. Jeg ved godt, hvor meget jeg hader, når folk spiser noget over mikrofonen. Det har du da selv gjort på mig. One of your co-workers is underperforming. Yeah!
Godt gjort, Tigger. Tigger. Det var ham, der har gjort hele arbejdet næsten. Ah, jeg vil sige, vores push gjorde også noget. Ja, til sidst, men i starten. Ja. Jeg tror lige, vi skal slå det der Allow Same Not fra. Hvis, så jeg kan give main menu. Det gør jeg også. Yes. Switch teams. Ingen specielle regler, så får vi også fuld solar til sidst, så vi nemmere kan opgradere tingene. Du går bare Foxy. Foxy. Jeg kan vide, hvor mange furry hader, der også er skrevet fra spillet nu. Det ved jeg ikke. Altså, der har altid været... der har altid været Leon og Froggy G. De er jo egentlig også, på en måde. De er ikke en furry. De er jo ikke behåret. Fair nok. De har et skæg og hår, det er det eneste. Altså sådan hår på hovedet. Man behøver ikke at være noget med hår. Nå, altså... Yuri! Nå. Det var hvad, jeg kunne godt tænke mig at være Yuri Cosmos. I'm coming. Skal have den her. Ah, vi spiller AI Station igen, virkelig. Spillet elsker os bare. Kom her. Sådan der. Nej, du skal jo selvfølgelig flygte. Den klokke kan bare tænke det. Ikke længere. Fuck du nej. Du skal ikke bare skide og lade mig tage skaden, Bill. Okay. Au. Jeg elsker, hvor dårlige bots er til at spille mod en Yuri. Der kommer en klokke her. Au, en Leon. Ah. Jeg tager hans opmærksomhed. Okay. Væk. Så du kan flygte. Ja. Professional.
Jeg elsker at gøre det her. Gør hvad? Kan man bare flyve op og kaste miner? Ja, og tøtte prøver at skyde på mig, men det kan ikke nå mig. Du kan prøve at se, når du kommer op fra prøv at komme til højre side af junglen, og så gå lidt ned. Ja, jeg kan godt se dig på mappen. Nå, ja. Du skal næsten se det. Mens at turret ikke er distraheret af noget andet. Nå, det bliver der mig. Jeg var op. Kan jeg ikke. Jeg prøver bare at skyde mig. Men det kan det ikke. Ah! Jeg tror, det er, der rammer turret, når de eksploderer. Den der klokke. Perfekt. Defensive structure is experiencing technical difficulties. Det er nærmest mig, der skal se med min laser. Hey! No, no, it's not that. An enemy has been killed. Just getting started! Let's see if they capture us. Self-destruct. Nice. Eller explosion, eller hvad nu er det. Au! Nu bliver jeg lige ganket. Og alligevel så var den drøde, der dræbte dig. Det var også fordi, du var hen ved den der drøde spawningssted. Jeg skubber ham ind i den der bomber. Ja, tak.
Ah! Leon, why? No, Leon, why? Åh, Leon Butts er de værste. Og så kommer Clunk Butts. Ellers, de er sådan lige irriterende. De er jo tomme irriterende på hver sin måde. Ja, undtagen Rocky G, but de synes jeg altid har været dumme. Det er fordi, de hele tiden flygter, når man rammer dem. Ja. Så, nu får jeg endelig movement speed. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kiggede før. Nå, hej Froggy, der havde jeg ikke set. Hvad skete der? Lige efter han dræbte mig, så landede han på min mine. Åh, det var perfekt. Jeps! Au! Jeg skal væk. That laser too extra crispy. Hej, Tha. Hej. Vi har faktisk nogenlunde samme hastighed lige nu. Get him! Fuck! Lige præcis, ramme lige over. Hehehe. Igen. Okay, så godt med. Man havde lige et liv tilbage i den her turret. Kill-steal. Jeg kills lidt lige klunk. Eller så kom jeg og scorede den. Ja. Åh ja, men der var en klunk efter. Vores klunk var efter, så... Så kommer han og kills dealer nu. Ja, yeah, okay, han skulle have sin hævn, jo. Dø, Clunk, yes. Ah, jeg skal ikke. Ah. Jeg ved ikke, hvorfor du gik derud med så lavt liv. GG! Jeg har været inde. That's what I call a successful business campaign. No, jeg er så tæt på den sidste opgradering. Nå, free match, så kan jeg spille Foxy. Jeg er så tæt på den sidste opgradering. Så fik jeg lige Volatile Wheels til hende. Lige når du skal have spillet sådan en. Men hvad? Jeg fik lige præcis en opgradering til Foxy. Jeg ved jo hvad, du må gerne spille som en igen. Værsgo at spille som hende, jeg kan godt vente, fordi jeg er så tæt på den sidste opgradering.
Jeg tror, jeg vil have et god gamle Voltaire-navn på igen. Vores gode gamle Voltaire, der holder hemmeligheder for os. Ja. Some droids. This should be there any second. I see you bought all the wrong items. Peculiar strategy. Start your pouncer. Are you ready? Boom, baby! What? Even cool stuff. Nah, just some shake. I det mindste fik vi Leon. Ja. Jeg tror ikke lige, jeg har det bedste build i verden. Jeg kan hellere ændre det på et tidspunkt. Du skal ikke herop, vel? Åh, jeg elsker Party Boy McCain. Oh, fuck dig. Selvfølgelig er Leon deroppe. God damn it. Jeg klemper dårlig hat. Back pain. Reloading.
Au. Was? Nein! Haha, jeg dræbte Creepy Man. Blast off! There we go, get all the solar. Yes, move to your left. No, no, the other left. Fuck dig! Fuck dig, Leon! Fuck dig så meget! Ally has been killed. Why am I not surprised? Schnell, schnell! Your turret is almost lost! Your turrets need assistance. Ach nein! Your turret, it's gone! Schnell, schnell! Your turrets need assistance! Hey, Super Droid! Schnell! Your turrets need assistance! What the rap cap? Get some! Sorry. Kan jeg sidde nede i bunden? Ja, og det er irriterende. Achtung! Your enemy is poking at your turret! Fuck! Hvad? Lad være med at skubbe mig væk fra bomberen. Ah, yes! Det var den rigtige bil. Nå ja, selvfølgelig den flygtede. There we go! Get all the solar! Yes, move to your left! For gav mig det pis. Kom herover, så jeg kan ramme af med. Jeg kan godt lide, at vores bot, hvad han hedder, Epic Error. Ja, okay. Jeg tror, at han er sådan en klarer sig dårligt. Han er mere solid, end du har. Og alligevel har du 2 kills, what? Bare rundt og samlede soler hele tiden lidt. Ja. No! No! Duty slap væk på grund af den fucking klonk! Fuck dig, klonk! Du ruinerer alting! Ah, jeg hævnede dig. Tak. Og jeg er i bunden igen. Au, au, au. jeg ramte Leon. Oh, ja. Han gjorde ikke engang noget som helst ved mig. Hallo, your enemy is poking at your turret. Are you even trying?
What? What? Han sigtede ikke engang på mig. What? Han kiggede lige fremad, og så... What? But jeg hader jer. Kommer nu. Au. Nein. Hvorfor kan man slås der? 4, 3, 2, 1. Blast off. There we go. Get all the solar. Yes, move to your left. No, no, the other left. Jeg kommer. Achtung! Your enemy is poking at your turret. Ah, nope. Okay, never mind. Ikke når at der er to, der ikke synes om, at jeg kommer. Nu skal jeg gå ind og lukke den væk. Ah, pis. Godt, godt. Ah, nu døde jeg så. Hvad? Ja. Der er noget, der angriber basen. Ja. Så. 3, 2, 1. Blast off! There we go. Get all the solar. Yes. Move to your left. No, no, the other left. You are in a team of idiots. It's just a little bit too hard. Der er fjender overalt. Ja, jeg kan ikke lide det. De har højere level end os. Shit. Jeg vil sige det lidt min skyld. Jeg har et virkelig dårligt build, og jeg er i det hele taget ikke den bedste Mac Payne. Jeg er heller ikke den bedste Foxy. Ah, nej. Ah, shit! Hallo, your enemy is poking at your turret. Are you even trying? Fuck! Was? Nein! Hallo, your enemy is poking at your dirt. Are you even trying? Fuck! Hey, Leon, jeg hader dig! Hallo, Jesus Christ! Damn Leon, man!
den, jeg hader den lige, når du ved mig. Nej, han er altid sådan lidt, åh, prøver du at dræbe min ven? Nope. Lad mig lige gøre arbejdet så svært som muligt ved at blokere på dig, bare skære dig med en masse knive. Oh, Jesus. Shit. Jeg elsker bare, når Clunks spiller deres explosion. Ja. Yeah. Fuck! Hvad hedder den der tongue der? Ja. Ja, ja. Sehr gut. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Blast off! There we go. Get all the solar. Yes. Move to your left. No, no, the other left. Ah, nu nåede jeg ikke væk fra den. Are you ready for a new match of awesome schnauz? 5, 4, 3, 2, 1, blast off! There we go, get all the solar. Yes, move to your left. No, no, the other left. Deres base er næsten død. Det er godt. Jeg har ikke rigtig hjælpet på det. Jeg har prøvet at destruere resten af turretsene. Jeg har offret mig til det en masse gange for at den kom lige ind. Ja, okay. Warning sign.
Yeah, GG. Your team, 1 Punkt. Enemy team, 0. Victory. So, nu. Nu skal jeg spille Foxy. Foxy, Foxy. Pretty much. Yes. Where I'm going, I won't need roads. Good, good. Goody, goody. Tre ud af fire gange i den her bane. Ja. Det er nemlig sådan, det fungerer. Åh, ja! Det var fedt, det der. Åh, det er ærgerligt, der ikke er replay endnu. Fordi det var godt nok. Det var godt nok replay-worthy. Fuck dig, Klunk, og fuck dig, dårlige hop, før man har fået sit quadruple drop. I bet your mama is really proud right now. Volta, det der skete i det første minut af spillet. Det der, det er ikke et finally. Your turrets need assistance. Au, au, au. Åh, jeg nåede lige væk. Kan du godt lide den nye skrifttype, de bruger? Det kan jeg rigtig godt. Det er sådan nemmere at se. Fuck tyren! Oh, der er noget galt, når man dør to gange i det første 5 minutter. Sådan der. Dø, sheriff. Ja, tak. Men virkelig, det er godt nok i det her pis. Ah, de går også alle sammen efter mig lige snart jeg laver for liv. Ah. Ah. Fuck, der er eksplosion. Jeg kunne godt have dræbt den Leon, hvis det ikke var fordi at Klunk skulle til at eksplodere. Ah, ja, og så kommer Leon og ruinerer det hele. For mig i hvert fald. Fordi lige nu er alle botsene bare ude efter mit blod. Det er fordi du er den nye. Det er
hardly a challenge. Altså, vi vinder, fordi at de bare targeter mig så snart, at de har muligheden, men... It's clear you're in a team full of idiots. Nine, go defend your turrets. Jeg har det sgu ikke særlig sjovt. Jeg har ikke jagt det hele tiden. Flygte fra den der explosion. Fair nok. Vores håndsbrødre Leon, men skulle selvfølgelig lige skubbe ham om på den anden side af mig. What? Jeg var stadig bag turret. Og der, de har ikke noget. Fuck mig. Jeg kommer ikke til at gøre en skid i det her spil. Og det er ikke engang fordi det er mit build, fordi jeg har gjort det fuldstændig en som før indtil videre. Det er deres også. Vi skal bare lige pushe det sidste. Ja. No! Dammit! Yes. Shit. Vi er kun lidt foran dem. Alt sammen bare sådan. Hej, jeg kommer lige fra toppen, så at... Du ved, du ikke gør det klart. Kan vi simpelthen bare ikke lade mig flygte? Kaos lige derop. Jeg vil lige flygte. Nope. I det mindste så døde han til droiden. Ja, please think. Alligevel så har jeg ikke fået nogen kills. De er faktisk noget højere levels end os. Jeg tager skylden. Nej, det er min skyld, ej.
Help! Your turret is almost gone! Your turret is beyond shit! Shit! Slap. Oh ja. Ja, jeg slipper. Au. Jeg vil nok hellere få en opgradering, det hjælper mig med at flygte mere. Ja, vi har gjort fin skade på deres næste turret, så... Eh! Ja. Selvfølgelig fik du killet. Altså en ultra ninja koko. Ja. Jeg har bare en fail fox. Jesus Christ, ja... Hvordan kunne du lide dig? Ha! Good. Du skal ikke tro, du kan flygte fra mig. Det er mig, der er ninjaen. Ah! Sorry. Ah, dang it. Fuck. Nope. Your turrets and need assistance. What? Online shopping. Free! Hvorfor dodger de hele tiden fucking swipe? Ah! Leon, jeg hader dig! Jeg skulle lige til at ramme ham, men Nix, det vil du ikke have. Ja, det kom. Dit første kill. Yay. Kom her, Clank. No, vi er nødt lige præcis ikke at bag ham. Og så står med vacuum bite. No need to be worried about drop pod safety. I just installed new safety pads. Nothing can go wrong. What's that blinking red Achtung sign? Surfing through cyberspace. It's clear you are in a team full of idiots. Jeg troede jeg købte den opgradering der gav mig en det gav mig en charge mere, men jeg kan ikke rigtig se nogen flere charges.
will defend your turrets. Enemy killed. Wunderbar. Paris. Nå, det må du undskylde. Are you ready? Nope. 5, 4, 3, 2, 1, blast off! There we go, get all the solar. Yes, move to your left. No, no, the other left. Where I'm going, I won't need roads. Yeah, han er død. Yes. Godt gjort. No, no, jeg lægger. Okay, godt. Fuck. Are you even trying? Lækker, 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 lækker. Are you ready for the drop pod launch? Ah, de pusher. 5,
4, 3, 2, 1, blast off! There we go, get all the solar. Yes, move to your left. No, no, the other left. Hahaha! Godt, jeg lige pounce til på ham væk fra Leon. Why am I not surprised? Han laver en creep hernede. I don't know. Der var en creep helt nede i bunden. Okay, how did it get there? Det spørger jeg også om, hvordan fanden hamlede den der. Fanden, jeg har 5 charges, jeg er dum. Okay. 4, 3, 2, 1, blast off! Ja, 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 get all the solar. I have been killed. Why am I not surprised? Yes. Oh wow, med full charges, så laver jeg lige så meget skade som en Catling gun. Altså, 20. Så slår jeg selvfølgelig ikke så hurtigt, når jeg ikke giver. Jeg har fået Weapon Shop, de var meget sikkert. Nå, ja, har du først opdaget det nu? Ja, nemlig. Jeg sagde det ellers til dig, da jeg købte det. Jeg kan ikke rigtig finde ud af at lave våben ordentligt af en eller anden grund. Jeg synes, de tit bliver dog, selvom jeg har ordentlig rytme på. Skal jeg sende dig et link til min anmeldelse af spillet, hvis du vil læse det? Jo, når vi lige er færdige her. Enemy kills, wunderbar. Enemy killed, wunderbar. Schnell, schnell! Jobstørrets niedersystem! Åh, hun er så god til at jage fjender ned. Ah!
Fehlklang. Das Bund will die Wacken weiter. An ally has worth it. Ow. Why am I not surprised? Nein. Was? Nein. I'm back. Da werden wir ja mich so verbinden hießen. Did I miss anything impressive? Yeah, yeah, I have technically seen killing machine when killing spree is ended. 4, 3, 2, 1. No need to be worried about dropbot safety. I just installed new safety belts. Nothing can go wrong. What's that blinking red warning sign? No! It's gone! Kom lige ikke i tide. Jo. Das Turret. So. Ah, perfekt, wenn ein Plan funktioniert. See what happens when I leave for 5 minutes. An enemy has been killed. A superior strategy. Your team is in the enemy base. Det er vel højere end mig. Ja, yeah. Jeg ved ikke lige hvordan. Har jeg selvfølgelig fået 8 kills. Så. Og jeg er død 11 gange. Fair nok. No need to be worried about dropbot safety. I just installed new safety belts. Nothing can go wrong. What's that blinking red warning sign? Where I'm going, I will meet Rose. Jeg elsker, når de døder. Jeg har faktisk nok til at angribe deres base. Heller ikke rigtig mig. Jeg har prøvet. Are you ready for a new match of awesome schnauts? An enemy has been killed. Hardly a challenge. 3, 2, 1. Killing spree. There yes. You go. Get all the solar. Yes. Move to your left. No, no, the other left. No. Like so many gadgets.
så har jeg købt alting. Smid. Wow! Jeg er langt højere level end resten af... Ja. Jeg er sådan nogenlunde på level med fjendens hold. You are in a team of idiots. Oh, fuck. Jeg tænkte lige, at jeg ville prøve at charge basen, fordi jeg laver 20 skade på basen. Jeg har ikke nogen damage penalty. Overpowered Foxy. Ja. Yeah. Ah, jeg ved ikke at flygte. Det var ikke godt. Og I skal ordne basen, den er kun cirka en streg tilbage. Jeg skal nok, jeg kommer lige om lidt. Are you ready for a new match of awesome schnauts? 5, 4, 3. Det tog bare en enkelt lille slag på mig. Seriøst, Ika? Hej! Så er den død. Main menu. Det var det. Det var det. Det var det, det var det. Skulle du linke med det der pis? Det er ikke noget pis. Hvad går du og siger om min anmeldelse, for du overhovedet læser? Hvor fanden, hvorfor bliver den med at gå med online på Steam? Jeg gider ikke være online på Steam! På mobilen altså.